Så er jeg inde ad døren. Lad os lige smide min rygsæk. Jeg har en frostpizza, som skal jeg i fryseren lige nu. Jeg gjorde det så alligevel. Jeg cyklede til Lidl og Netto og brugte 100 kroner. Det gjorde jeg, fordi jeg gider ikke sidde og blive gennem i 30 grader varme, ikke har noget drik. Cola. Lad os lige få min varme jakke af hurtigt, fordi der er 30 grader. Der er 25 grader nu. Nu klokken er på skulden, og klokken er 20.10. Men nu skal jeg få den der frostpizza, få den i fryseren lige med det samme nu. Inden den er taget helt op. Så det var så 120 kroner på mit kaskredit. Så kan jeg så vatpinden og så. Nå, den er selvfølgelig ikke her. Jeg har også sådan en pizza med skinke og noget andet. Lige med det samme nu, så tørrer den jo op. Der er jo 25 grader i min lejlighed. Så. Ej, jeg gider ikke sidde. Jeg har siddet hele mange år i 30 grader varme. 32, 33. Der bliver det samme i dag. Jeg gider ikke sidde og ikke har noget cola og sådan. Jeg sidder alene døgnet rundt, og så engang kan tage et glas cola. Så jeg fik tømt alt det der glas og affald. Så det er så kun torsdag, det vil sige, at jeg skal til Lille igen i morgen. Fredag hente mere cola, fordi så er der cola nok til mandag. Der er altså ikke cola nok til 4 dage, fordi jeg har 4 cola, er der med sådan. Så det kan du skrive, og nu er ondt i ryggen, jeg har også ondt i ryggen. Så altså lige pludselig, så har jeg så ondt i ryggen, og jeg ikke kan tage ned og handle mere. Så det skal jeg så også tænke på, at jeg skal også tænke lidt længere, fordi på den dag, jeg har ondt i ryggen lige pludselig. Så jeg kan gå ned og handle så. Så det er en god idé, jeg har en lille lager. Jeg har en lille lager ting, jeg bruger. For eksempel vatpinden er, så køber jeg 2 pakker, eller 3 eller 4 eller sådan. Lige pludselig så bliver min ryg så øm, at jeg kan gå ned og handle måske en gang om ugen eller så. Eller over, slet ikke mere. Så men indtil det sker, så må jeg lige forsøge at vinde flere, så måske jeg også have købt mit mad online. Det bliver, koster flere penge. Det er mere dyrt at handle mad online. Så lad os putte altså cola nok til mandag det her. Så hvis jeg tager Lidl i morgen og henter 5 cola, så er der nok til mandag. Og så er der ekstra vatpinde, vi kan lige lægge herned.
Så lad os lige lægge ned til mit lam. Det skal jeg købe 4 gange, og så har jeg så gjort mit køb så 2. Det er også 2, der var ikke så mange, det er de ostøje, der skal lige. Der er ikke noget, jeg har 6-7 pakker toiletpapir. Hvis jeg bliver syg, så er der noget ikke. Så det er lidt noget køkkenrulle. Køb køkkenrulle. Yes, lad os få noget drink. Nej, det bliver hurtigt 30 grader her om 2-3 timer. Så er der 32 grader i min stue og så. Men det gjorde jeg så. Så nu har jeg så også cola. Ja, det er ting, jeg bruger jo. Men jeg har så ikke penge til det. Nå, på mandag må vente. Vente på mandag. Så det tager mig 100 år at komme ind ad døren. Der er så mange ting, jeg skal hele tiden. Ting, der skal lægges på plads så hele tiden. Hundredvis af bevægelser. Der skal den smides ud. Den skal smides ud. Taske på plads. Der er allerede helt vildt varmt og lummert. Vi skal også gerne de bukser af her, fordi der er så varmt her hele tiden. Det var 120 kroner og så. Yes. Skal vi have lukket døren ordentligt. Så kan vi gå i gang med at fylde op igen af alle mulige papirer og dåser og nu fylde den op igen her. Jeg skal lige vaske hende. Jeg tror bare, jeg vil køre noget mærkeligt faktisk. Ej, det var så to pakker vatpinde. Så jeg kan også købe to billige deodoranter og sådan noget. Sådan nogle ting, jeg bruger hele tiden. Jeg skal også have nogle barberskraber. Det er næsten mere vigtigt.
Og der er en pakke med fire blade. Fire blade for 50 kroner i Netto. Sådan der, men jeg skal lige se, om jeg kan få en helt ny. Jeg tror, Lidl havde sådan en helt ny skarper med et blad til 120 eller sådan noget. Nå, jeg kan godt købe to deodoranterblade. Jeg skal også have to barberskum. Sådan nogle ting, jeg bruger hele tiden, jo. Så skoene på plads. Yes. Så ja, så er jeg færdig. Næsten du så 120 kroner mere. Jeg skal 120 på den der. Så er jeg så op på 600 kroner nu. Så det går altså hurtigt. Men altså, jeg har også den anden kaskredit, der har jeg ikke brugt nogen penge på nu. Så jeg har også brugt 600, det er stadig under det, jeg betaler minus renter og så. Netto. Så jeg skal jo 120 kroner på. Så jeg er på, jeg gider ikke sidde og regne det sammen og sådan noget. Jeg kan ikke få det billigere og de der ting og sådan noget. Nej, jeg har ikke brugt penge på den kasker, de nummer 1, og subkredit er der ikke brugt penge på. Og har stadig ikke betalt et afdrag frivilligt, fordi elektronik har også betalt restskat. Så det er kun min kasker, de 2, der har brugt penge på. Så det stopper på mandag. Det stopper på mandag, men altså, der er så lang tid til mandag, når man sidder her så mange år alene. Der er lang tid fra torsdag nu, klokken er engang 10 torsdag til mandag morgen, der er så lang tid. Så nu er jeg tørst igen.